Det har været sådan en ret lang proces, eller jeg tror hurtigt, det blev et eller andet med, at vi synes det var, vi altid synes, det var lidt sjovt, når vi lavede det. Og så når vi begyndte at lytte på det, så var det som om, så havde det også sådan en lidt alvorlig overbygning, og så tror jeg bare, det er kommet stille og roligt i takt med, at vi er blevet lidt ældre, og så begynder man sådan at og så beskæftige sig med nogle ting, som bare sådan lidt, jamen det ved jeg sgu ikke, det ved jeg ikke, hvad jeg skal svare på. Ja, men der var det her, i starten af vores bands karriere, blev vi meget sådan forbundet med litteratur, på grund af Nikolajs litteratur. Ja, han har udgivet digte og bøger og sådan noget, ikke? Men vi blev i virkeligheden nok også lidt trætte af den sådan kasse på et tidspunkt. Altså, vi er ikke et band, som interesserer særlig meget for kasser. Så for at komme ud af den kasse, så sagde vi også til os selv på et tidspunkt, nå ja, vi kan da også bare spille noget musik. Altså, vi behøver os ikke sådan, der er ikke noget. Og, altså, det var lidt mærkeligt at sige, fordi vi havde jo ikke selv valgt at være i den her kasse. Men jeg tror også bare gerne, vi ville sådan nulstille alting på en eller anden måde. Og nu er vi så her, hvor vi bare har et band. Altså, på et eller andet tidspunkt prøver vi nok også at nulstille det. Altså, der er ikke noget specielt ved det, vi gør. Altså, Nikolaj, han skriver sine tekster, og de er jo specielle, fordi det er hans tekster. Der er en anden fra et andet band, som er specielt, fordi det er hans tekster. Nu er det bare sådan, Nikolaj og Jakob og jeg, vi er tre gamle venner, så vi har nok en eller anden form for indforståethed i vores univers. Det vi synes er fedt, og det vi ikke synes er fedt. Så det er det, der er os. Og det er sådan nok ret svært for os selv i virkeligheden at sætte flere ord på, fordi det er også noget, der er i evig bevægelse, og som skal være i bevægelse, for vi også. Jeg synes simpelthen, der har været så mange inspirationskilder, så det kan, jeg kan næsten ikke rigtig komme ind på det. Og det er også som om, det har været så svært at styre, fordi at Nikolaj, han ofte kommer med nogle ting, og han kommer ligesom fra en helt anden vinkel, end vi gør, og kommer ofte med nogle sådan, altså han kan næsten komme med sådan noget, hvordan fanden skal jeg sige det, altså Oliver og mig har altid lyttet sindssygt meget til musik, og kommer måske fra sådan en jeg ved ikke, hvad man kan kalde det. Det har mistet sin værdi i dag at sige det, men sådan en lidt mere alternativ scene. Og så kommer Nikolaj nogle gange med sådan helt sådan reelle danske versus-sange nærmest. Og så bliver det sådan et underligt samsurium. Eller jeg ved ikke, om det er underligt, men men jeg vil sige, en ting, som nok har været en fælles inspiration, det er, altså Nikolaj og Jakob har boet sammen på et tidspunkt. Jakob og jeg har boet sammen på et tidspunkt. Vi har igennem mange år, 20 år, siddet på værelser og været skæve og fulde og åndssvage og lyttet til sygt meget musik. Og noget, vi altid har syntes har været virkelig spændende med musik, det er sådan, når vi virkelig ikke kunne sætte fingeren på præcis, hvad det var for noget musik. Når vi ikke kunne sætte fingeren på, om dem, der havde lavet musikken, mente det for sjov, eller om det var dybt seriøst, om de var ulykkelige, eller om de var glade, eller. Og det har nok været en fælles ting, vi sådan har virkelig fascineret os ved, og sådan måske også, uden at vi nogensinde har sagt det til hinanden internt i orkestret, men noget, som jeg kan fornemme nogle gange, går igen i vores eget udtryk. Noget af det i hvert fald. Jeg tror, at vi har arbejdet rigtig meget med at prøve ligesom at mærke, hvad er det, der sker, når man har en lidt dårlig koncert, og hvad er det, der går godt, når man har en god koncert, for eksempel, altså sådan ligesom indad til, og hvornår det føles godt at spille, og hvornår det ikke føles så godt, så vi er kommet ind i sådan nogle lidt meget sådan bløde ritualer med at prøve at se, om man ikke kan ligesom virkelig sådan møde hinanden indad til og ligesom finde en eller anden blødhed frem i kroppen eller slap af. Altså, det er på en eller anden måde blevet ret vigtigt. Altså, så man ikke, altså det er sådan nogle helt sådan fysiske ting, for eksempel, men man ikke spænder, eller og sådan meget noget med, at vi ligesom føler os forbundne med hinanden. Snak meget om, at hvis man føler, man farer vild under en koncert, så ligesom, hvordan connecter man sig så igen, hvis man kommer til at køre ud på et eller andet sidespor, som man godt kan gøre nogle gange faktisk. Man lige pludselig sådan sidder og kommer til at tænke på et eller andet, eller man bliver i tvivl om man synes, det er rigtig godt, eller altså så sådan snak meget om, hvordan man så ligesom finder hinanden igen. Det er sådan noget, vi har interesseret os meget for. Nogle gange mediterer vi lidt sammen, inden vi skal spille. Altså, det er en lidt speciel ting at sige, men på en eller anden måde, synes jeg faktisk, så interesserer publikum mig ikke. Ikke forstået på den måde, at jeg er fuldstændig ligeglad med publikum. Jeg elsker publikum. Men
Jeg er bare ret sikker på, at så snart vi har vores shit i orden, altså så snart vi har den der, hvad skal vi kalde det, circle of love, circle of et eller andet, eller så snart vi har vores ting kørende, så er jeg helt sikker på, at vi opnår synergien, som jeg synes er sindssygt vigtigt. Altså det er også derfor, at publikum er jo selvfølgelig ikke ligegyldigt, men det handler ret meget om, at vi tager hånd om det, vi står og laver, for at vi kan tage hånd om publikum. Så på den måde, så sådan det der med at være publikum, det kan vi jo alligevel ikke styre. Det tror jeg, der er masser, der har prøvet at styre gennem musikhistorien. Altså John Cage, han blev så frustreret over, at han ikke kunne styre, hvad publikum tænkte, så han begyndte at lave musik med terningkast på et tidspunkt, fordi det kunne være lige meget det hele. Der er noget specielt ved Tisted, og det er ikke noget, jeg siger bare for at være crowd pleaser-agtig, men det er der. I lytter derude, var det dog optog. Hej! Hvad det hedder, der er bare noget specielt ved Tisted. Jeg ved ikke, jeg tror nok, vi føler os forstået og rummet.